Ja, så er vi tilbage. Ja, vi skal lige spille noget race. Ja, det er dommeren, han er her, så vi skal lige køre noget race. Ja, i dag skal vi køre. Og han ejer, han kører, og han kører op i en skov. Og hvad sker der ellers? Nej, han kører ikke særlig godt. Han kører galt, han kører ned i stenene. Og der er en rose, han kører ind i. Så kører han op ad en bakke, og han ryger ned igen. Så kører han, og han kører, og han ryger ned i planter, og han ryger ned i en ko, når hvor det er for koen. Og så kører han på broen, og så er han ved at ryge ned i vandet, og han kører op på en bakke. Og der var en mand, han kom til at køre over, så det var lidt tid for ham. Men han kører bare videre. Han er ligeglad, om han kan få en bøde eller ej. Men han kører stadig, som vi kan se. Og han kører, og han falder ned i vandet. Og han døde. Nej, han døde ikke. Han